Den lille podcast. Yes. Kører vi? Ja. Velkommen til den lille podcast. Ja. Ja, vi er et par stykker i dag. Med os har vi Troels. Ja. Vi har Emil. Ja. Så er der mig, Lasse og Christian. Ja. Vi Kan vi lige se, om det er for højt, det her? Ej, jeg tror det er fint. Okay. Ja. Nå, drenge. Ja, god uge. Ja, har vi haft en god uge? Ja, det synes jeg. Altså, Hvad er der sket, Troels? Hvad skete Du har fået arbejde. Du får? jeg har fået arbejde, ja. Fået arbejde over på Cementmarken Thisted. Det er klasse. Ja. Det er lækkert arbejde. Får en god løn og sådan noget. Ja. Det var godt. Det er bare nu, du arbejder der. Ja, det er bare nu, Ja. siden tirsdag. Det er sygt nok. Men her i torsdag, så var det en stjerne min madkasse. Hvad? Der var en, der stjælte min Nå ja. madkasse. Fuck. Helt nederen. Har du lavet en stor madpakke? Ja, nej, det var ikke en stor madkasse. Det var hele min madkasse også. Også madkassen? Det var en stor madkasse, som jeg var rigtig, rigtig glad for. What? Jeg har haft den i mange år. Jeg har bare taget kassen med. Ja, altså det var sådan, der smurt 2 sandwiches, så det er virkelig godt. Ja, Jeg har virkelig brugt lang tid på det, og klar. at jeg bare skulle sidde og have det fedt i den her pause, så kommer der sådan en forbandet dude, der bare tager det. Og der er fyldt. Hvor mange arbejder der derude? Det var bare, jeg det ikke 50, 70, 200 stykker eller sådan noget. Altså, jeg tror, det er sådan noget stil. Det er fordi, det passer egentlig meget godt, fordi der er noget, jeg tænker på. Det jeg har også nævnt det før. Der var mange derude på dit arbejde. Så for eksempel, hvis du er ude og pisse. Nej, du skal ind og pisse. Og så kommer du ind. Og så er der det der, så er der tis på brættet. Ja. Når du kommer derind. Og så tisser du. Og så kan du høre, der er en, der vil ind efter dig. Og så vil personen jo tro, at det er dig, der har tisset på brættet. Så du bliver ligesom tvunget til at tørre tisse op. En anden tis. Det er dårlig stil. Det er fucking nederen stil. Det er helt... Det er lidt på samme plan, ja. Det er okay at ramme brættet. Men så skal man bare lige tørre op. Ja. Men har du oplevet det derude? Nej, ikke ude på arbejde, tror jeg ikke. Men har du oplevet det før? Jeg oplevede det før. For der var en gang, hvornår var det? Det var sidste gang, vi var sammen med Christian Olesen. Nej, sidste gang igen. Det var ude ved Søren, Ja. Ja. Der oplever jeg, at jeg skal ud og tisse. Så kom jeg ud, så er der låst. Ja. Nej, det er der ikke. Der er ikke låst. Der er faktisk ikke låst, nej. Den er helt ulåst. Og så går jeg ind, og så kan jeg se, at der er tis på brættet. Ja. Og det er fucking nederen. Ja. Fordi jeg kan se nu, eller jeg kan høre, at der står en og venter ud. Ja, så tror det er dig, der lige har været inde og overpisse brættet. Så jeg blev nødt til at tage op på pisset for en anden person. Ja, det er fucking klart. nidan. Og det var varmt, og der var sådan en fugt i den der. Ja. Helvede. Det var fucking... Har du ikke også prøvet det, Emil? Jeg har også prøvet det. Det er sjældent, jeg tisser på brættet, men når jeg så rammer det, så fucking tør jeg det også. Ja, man skal sgu da tørre op, hvis der man rammer brættet, for fanden. Det går ud til alle. Det går ud til alle sammen. Alle mennesker. Ja. Der. Altså, det er jo ligesom folk, der ikke bruger børsten. Ja. Ja, klart. Fuck det der. Ej, det går jeg sgu nogle gange ikke. hvis jeg er ude på sådan noget, et eller andet offentligt eller sådan et eller andet. Ja. Så fuck det. Jeg er sgu ligeglad. Det er noget andet, når det er deroppe, hvis det er bare nede under vandet. Ja. Men sådan brættet. Jeg synes, det er fucking klamt med toiletbørster. Ja, men det der... Tænk på, hvor ulækker den børste der. Jeg kan næsten ikke røre med den, tror jeg. Nej, man var bange for, det skal ikke komme på mig. For fanden. Det er også koldt, at han børsten man bruger til at skrabe lort med i sit hjem. Altså, bare Ja, men den er vel essentielt på en måde, ellers kommer du bare til at lægge lort altid. Jamen, Det er jo med til at renliggøre det. ja, jeg tænker bare, så længe det er nede i kummen, så burde det altså også være fint. Det skal bare ikke over.
det kommer til at være fucking ulækkert. Det kommer nok også til at lugte. Ja. Men det er så den konsekvens, man må tage. Nå, Ja. Jeg har tænkt på noget. Var det i går, vi spillede Ludo? Ja. Vi bliver nødt til at lige snakke om Ludo rent. 6-mands Ludo er fedt. 6-mands Ludo? Ja, fordi jeg tror ikke, det er så fedt. Nej, altså... Som 4-mands Ludo. Jeg ved godt, der er nogen, der synes, det er sjovt. Men ja. Det er fandme for langt. Det tager så lang tid. Det er fucking langt. Spille banen er fucking langt. Ja. Men så, nu har vi jo 5 i år. Ja. Der kunne vi godt have skibet den. Ja, vi kunne godt have skåret den, hvor der ikke var en mand på. Så tror jeg faktisk, det var blevet lidt bedre. Ja, det kan godt være. Ja. Det kan godt være. Det er fandme, jeg tror fandme, det tager lang tid. Stadigvæk. Ja. Men det er ligesom om 4, der rammer var perfekt. Ja. Det magter man lige. Perfekte mængde spillere i det 4. Ja, klart. Det kunne være, man skulle tage en brik af for hver spiller, der kommer med, altså over 4. Det er en fucking god idé. Ja. Eller bare for over 3. Ja. Så hvis man er 6, så har man kun en brik. Ja. Ja, jo. Det er måske ikke nogen dum idé. Nej, så har vi fået sætlet det. Ja. Men det vil jo ikke gå op. Jeg føler slet ikke, at det... Jo, det vil nok. Ja. Men det var det, vi spillede med i går. At der var en, der kom ind. Var det ikke det? Jo. Men der havde vi jo så 4 brikker. Ja. Det er det. Hvad, nu prøvede I Partners for første gang. Hvad synes I om det? Jeg synes faktisk, det var et rigtig fint spil. Ja. Jeg synes slet ikke, det var dårligt. Nej, men det er meget fedt. Jeg synes, det er meget federe end Ludo. Meget fedt? Ja. Jeg har fandme også spillet meget Ludo. Ja, det er også genialt spil. Fuldstændig. Hvornår tror jeg, det blev opfundet, Ludo? Ludo? Tror jeg, det er meget gammelt? Altså selvfølgelig... jeg tænker ikke... Men du ved, kalder jeg det, de fandme spil? Ja, men det er så måske også lidt mere simpelt, end det skulle være terninger og alt sådan noget, end sådan en bane. Jeg tror ikke, de har terninger længere. Jamen, så gammel kan det jo heller ikke have været. Tror jeg fandme ikke på. Skal vi søge på, hvor gammel det er? Ludo? Ja. Skal jeg lige google det? Det synes jeg. Ja. Tror I det? Det ved jeg fandme ikke. Jeg ved ikke, hvordan... Det kunne godt være... Det lyder sådan lidt japansk på en eller anden måde. Det kunne godt være... Jo, ja, det... Nu er Boris kommet i rummet. Ja, Boris sidder her. Morrison? Hvad var det? Nej. Ludo. Ja. Hvad så Emil? Jeg kunne også forstå, at du kom hjem fra skifag. Ja. Har du haft det godt der? Ja, det er sgu sygt nok. Hvad fik du? Var du ude at se på bjerg? Jeg var oppe og vandre lidt. Og vandre? Ja. Altså var I sådan ude at gå meget? Nej. Vi gik bare rundt op på noget. Ja, okay. Pister. Ja. Ludo, det har været aktivt siden 1896. Ja, okay. Ja, så lige over 100 år. Ja, det er også lang tid. Altså, Det synes jeg godt klaret. Spille Ludo under 1. verdenskrig og sådan noget. Jeopardy. Jeg tror, Kaller er rimelig fucking gammelt. Ja, det kan det have det så. Det spillede de fandme... Ja, det spiller de Jesus og Josefine. Ja. Så det er gammelt. Jesus times. Det er tilbage i Jesus-tiden. Det er 2000 år. Ej, nice, de er så kolde, så de fik hjernefrys af det. Ludo, det er latin, der betyder, jeg spiller. Jeg spiller. Ja. Ludo. Sindssygt. Der er faktisk noget, kan I huske dengang, vi var på Bremen? Der drinksene, de bliver serveret i syltetøjsglas. Sådan noget. Ja. Det ved jeg sgu ikke rigtigt, hvordan jeg har det med. Jeg synes sgu, det er lidt dumt, måske. Ja, var det ikke sådan en syltetøjsglas, der var lavet? Jo, med skrue i, eller med gevind på. Var det svært at drikke af? Det var da bare... Ja, men det var bare... Nej, man kan sagtens drikke. Det gør det ikke. Glas. Nej, man har jo de der riller der, hvor man skulle have så er det fucking noget, der styr på. Det synes jeg ikke er fedt overhovedet. Nej. Altså det gør de i Trailer Park Boys, hvor de begynder at sælge sådan noget lækker, de selv har lavet i sådan nogle syltetøjsglas. Og det sælger bare helt vildt. Nå. Ja? Hvor mange sæsoner der er lavet? Der er kommet 9 nu. Nej, det er den 11. der kommer nu. Glæder mig fandme. Det griner nok, synes jeg. Ja, jeg har set det hele. Det er fandme fedt. Ja, altså jeg kan ikke se så meget af det. Jeg synes, jeg gik lidt død i det.
Ja, okay. Det er meget sådan det samme jokes, der kører og sådan noget. Jo, på en måde. Ja, altså du ved, det er det samme, Ja. der er sjovt. Hele vejen igennem. Ja, klart. Jeg overvejede også at tage til deres liveshow. De havde et liveshow i København i december. 7. december i Falconer-sag. Hvad fanden laver de live? Er det så sådan noget teater, eller hvad? Jamen, jeg har set, der er nogle liveshows på Netflix med dem. Men ja, det er ligesom bygget ud for sådan en scene i showet. Ja, men altså, det er sådan lidt teater, og så har de sådan en tv-skærm. Ja, og så har de nogle segmenter, sådan noget med publikum og sådan noget der. Ja, det er som en karakter. Det var fedt. Sagde du noget med, at du havde haft en drøm? Ja, Okay. jeg har haft en drøm i nat. Mens jeg sov her hjemme med Christian. Ja. Det var lidt underligt. Det starter med, at vi er... mig og Emil og Christian, det er også der med i drømmen. Og Simon, han er der også. Og så Emil og dig, I vil have mig til at gå hen og sige til Simon, at han er fucking nederen, og at jeg håber, at hans kæreste hænger sig selv. Og så de stikke en finger op i røven på mig, hvis jeg ikke gjorde det. Hvad? Er du seriøs? Mener du det? Ja. Og så gik jeg hen til Simon, og så sagde jeg det til ham, og så vågnede jeg op, og så havde jeg det bare fucking dårligt. Så Ja, selvfølgelig. Med det sådan, jeg kunne bare ikke huske, hvad det var, jeg havde det dårligt over. Men jeg følte, jeg skulle sige undskyld til Simon. Og så har jeg bare gået og tænkt på det hele dagen. Jeg synes, du skal give ham undskyldning her på podcasten for din drøm. Ja, jeg synes, du skal... Det gider jeg ikke gøre. Det skal Jo, det er fucking dumt. har du ikke set for eksempel kvinder, der sådan... kvinder, der havde sagsøgt mænd, fordi at de havde drømt, at han havde voldtaget dem? Jo, men det er jo dumt. Ja. Men så skal du bare gøre det samme, ligesom kvinder. Hvorfor? Det er jo fucking dumt. Du bare gør noget dumt, så. Ja, bare gør noget dumt. Sig undskyld til Simon. Simon, jeg er sgu ked af, at jeg kom til at drømme, at jeg sagde til dig, at du skulle dø, og at din kæreste, hun skulle hænge sig selv. Hvis ikke Christian og Emil stak fingeren op i røven. Det var... Noget af en stil i hvert fald. Det var godt. Det synes jeg var godt, du gjorde. Ja, det er god karma. Ja, virkelig. Det er præcis. Hvordan har I det med ananas på pizza? Det skulle cool. God segway der. Ej, Det er fint nok. Så Nej, det er... Ananas, det er så ligegyldigt. Det er for sødt. men jeg er bare ikke så vild med det på pizza. Sådan Hawaii. Nej, det er min had. Jeg tror måske, det er min hadspizza. Det var lige, du triggede ham lige der. Helvede, mand. Skal vi egentlig have nævnt, at det er hver søndag, det kommer ud nu? Ja. Den lille podcast hver søndag, hvis det er, at I er nået så langt her. Så kan I huske det. Det er fordi, det er for de ægte lyttere. Nå. Men skulle vi lige have... Er det okay derovre? Ja. Skulle vi lige have 3 nyheder? Ja, for Reddit. Ja, 3 nyheder fra Reddit. Helt sikkert. Den første, som der lige havde været ud, det var, at Trump, han havde simpelthen bandlyst CNN og New York Times og LA Times og sådan noget fra sin media-briefing her for nylig. Og så kan man så sige, at det er okay, at man gør det. Man simpelthen bandlyser nogle enkelte netværk, men ikke andre. Nej. Det er ikke... Det må man ikke. Det er dårlig stil. Ja, det er rigtigt. Drop det. Ja, drop ham. Måske. Ja, han Vil skal du drop? bare til at slappe af. Skal han slappe af? Ja. Jamen, han skal jo vise, at han er i kontrol. Faktisk, det er en anden nyhed faktisk også, der var jeg lige så omkring ham. Det er, at størstedelen af amerikanere, de vil gerne have, at der skal investigates omkring hans forhold til Rusland. Fordi de stod simpelthen ikke på hans relationer dertil. Okay. Vil I også være for sådan en investigation, hvis I blev spurgt? Vil I gerne det vil være blevet investigated? Ja. Hvorfor? Hvad er der? Hvorfor? Altså, hvad nu hvis det er bundløst, der ikke er noget? Så fik vi tjekket det. Hvad nytte skal det til?
Hvad hvis der nu er noget? Der er jo åbenbart nogen, der har en mistanke. Jamen, hvad skulle der være? Hvor farligt kan det være? Altså, hvad tænker du om ham? Det ved jeg ikke. Du ved ikke? Han er bare syg i roen. Det er også bare det, hvad tror jeg, han gør? Altså, hvad skulle Rusland kunne hjælpe ham med? Tænker jeg det. Det er fordi, de er jo bange for Putin. Jamen, hvorfor er du så bange for, at Trump han bliver venner med Putin? Fordi de siger jo, at Trump han er syg i hovedet og sådan noget helt skudt af. Okay. Fordi så tænker jeg, hvis der er sådan to insane dudes, der bare sådan laver magt sammen. Ja, men det er også lidt fedt på en anden måde. Ja, måske hvis det er en film. Men altså, det har godt nok været kedeligt de sidste 10 år. Sådan med, hvad vil du have, der skal ske? Nå, men det kunne godt være lidt mere med spænding Med spænding? på jorden. På jorden? Altså, Hvad er det for en drik, du har med i dag? Hvad, Lasse? skal vi lige have en nyhed mere? Nå jo. Med at Trump, han har sagt, at det er egentlig bare Trump-nyheder faktisk lige nu. Ja. Men Trump, han sagde, at han havde en plan, der skulle udrydde ISIS på 30 dage. Men han vil ikke oplyse, hvad det er for en plan. Hvor lang er planen? Eller hvor langt er det gået i planen? Jeg ved ikke om de... jeg ved det faktisk ikke. Man havde i hvert fald snakket om, at han havde en 30-dages plan til at udrydde. Men det må så være siden han er blevet præsident, så. Det kan godt være, ja. Så er det ikke lidt gået nu så? Han er fandme travlt. Ja, han har lidt travlt. Han havde jo de der kæmpe planer der for de første 100 dage, han var i kontoret. Jo, han har travlt. Han er måske lidt bagud. Jeg kan ikke forstå, at han gør det på 100, når han har 4 år. 100 dage, det synes jeg bare... Fordi han er jo power-menneske. Men det er ikke. Ja. Faktisk, altså, hvis I var amerikanere under valget, hvem ville I så have stemt på? Altså, ja. Bernie Sanders. Bernie. Siger du? Ja. Sammen? Ja. Siger du? Tror jeg. Kan man stemme på Barack Obama igen, eller er det kun... Nej, han har jo også sine 2. Ja, okay, men tænk bare, det er jo sådan en drømmescenarie. Nej, bare sådan lige i det sidste valg. Ja. Det var fucking kok. Men vil I have stemt på Hillary i stedet for Trump til allersidst? Nej. Vil du så have stemt Trump? Nej, jeg tror, jeg har stemt blankt, så. Stemt blankt? Det siger andre. Ja. Nej, det ved jeg sgu ikke. Vil du have stemt på Hillary i stedet for Trump? Det er jo det. Det er jo lidt ligegyldigt. Men jeg tror, jeg har taget Hillary. Fordi det var ligesom, det var hun ikke lavet til good guy. Så kunne man i hvert fald gå i fred på en eller anden måde. Vil du også? Det skulle nok være grunden til at vælge Hillary. At man ikke behøver at sige, at nej, men jeg stemmer på Trump. Nej, jeg har stemt på Trump. Hvad synes I så om alle de der protester, der har været imod, at han så blev præsident til sidst? Og de sådan, der er simpelthen blevet angrebet Trump-supporter sådan på gaden og sådan noget. Det forstår jeg ikke helt. Der ikke er det sket noget. Hvad har han gjort indtil videre? Det der med aborterne, eller sådan noget, man kan tage udlander for dem. Ja, fair nok, så tager der lige en demonstration. Men hvor, altså... Der blev faktisk også delt en stor del af det der blev snakket meget om fake news der. Det blev der også lavet rigtig meget omkring hans band derfra, hvem der må indrejse i landet. Fordi der blev sagt sådan noget med, at han havde bandt alle mulige steder, som han ikke havde forretning i. Men han havde ikke bandt nogen steder i Mellemøsten, hvor han havde forretning. Men det var åbenbart ikke rigtigt. Det var bare fake folk, der ligesom har fået dem til at se dårligt ud. Fordi de lande, der var blevet valgt til det var sådan efterretningstjenestens top 5 lande, der var farligst lige nu. Ja, okay. Og så har de bare bandt dem der. Okay. Ja, men det tror jeg også bare sker sådan noget. Ja. Det tror jeg er en ting i politiklivet. Jeg tror ikke rigtig, det er noget, man kan lægge noget i på den måde. Ja, jeg tænker også bare sådan en af de der... Nu måske hvis der sker en ting, som der han bare bliver set mega meget ned på grund af, så kan man så tænke, hvad nu hvis det var, at det samme var sket, men det var under Barack Obama? Ja. Vil folk så også bare have Barack Obama sådan? Ja, der er ikke rigtig sket noget nu, så jeg forstår ikke alle de der protester der. Og det er sikkert 80% af dem, der er ude og protestere, de har jo ikke stemt. Nej, men det er jo bare blevet hypet så meget op, at han skal være så forfærdelig, så folk de går bare amok, før der overhovedet er sket noget. Ja, men han virker sgu lidt kogt også. Det må jeg sgu til. Ja, men han er ret brændt af, altså jeg skulle heller ikke have stemt på ham. Jeg tror også bare, jeg har stemt blankt. Fuck det. Det er helt skudt af. Hvad er det, du drikker, Lasse? Skal vi til det? Ja, skal vi det? Jeg vil smage den.
Vil du også smage den? Jeg vil gerne i hvert fald duften. Nej, Jeg ved ikke, hvad den hedder. 4Move. Jeg ved ikke, det er nok bare sådan Gatorade rip-off. Sådan lidt blå sådan sprinklervæske-agtig farve, Ja. egentlig. Er der en liter i? Hvad? Er der en liter? Nej, hvor meget? Nej, der er 75 centiliter. Ja, multifruit. Hvad smager den af? Jeg kan ikke helt sætte en finger på det, men ja, multifruit. Altså, bare frugt. Det ligner ikke rigtig noget, der er frugt. Det ligner overhovedet ikke frugt. Det er jo sådan en fin lille blåbær. Det er den samme blå farve, som kan I huske de der tyggegummi med sådan en isbjørn udenpå. Sådan Ja. en isbjørn. Det er den blå farve. Skal du bag? Smager det tyggegummi? Ej, det gør det ikke. Men ja, I har Arizona Ice Tea med igen. Må jeg få en sip af den? Jo. Jo. For Det er overhovedet ikke lækkert, det Det der. er underligt, det her. Fy for satan. Jeg har alligevel drukket meget af den. Ja. Skal vi smage der? Jeg tror ikke, jeg behøver at prøve. Jo, jeg synes, de skal prøve den. Det er ikke Den er rigtig god. så god synes jeg sgu ikke være. Den her, den er 100 Nej, gange jeg bedre. synes, så god er den sgu ikke. End den der. Så god er den heller ikke. Nu skal det heller ikke sammenlignes, okay? Så er der måske noget mælk eller noget i køleskabet. Eller noget fedt, man kan drikke. Fedt. Noget fedt mælk. Noget der er nice. Hvad drikker I egentlig mest? Drikker I letmælk eller skummemælk? Skummel. Minimælk. Minimælk? Minimælk. Eller sødmælk. Sødmælk? Nej, jeg drikker ikke. Jeg bruger det til madlavning. Gør du? Ja. Og det er også godt i kaffe. Nej, men jeg drikker ikke kaffe med mælk. Det er godt. Jeg skal bare have sort. Det hader jeg jo lidt også. Hvad? Sort kaffe? Sådan sort kaffe? Mælk i kaffe. Nå. Den skal bare være sort. Ja, det kunne jeg heller ikke forestille mig, at han ville andet. Skal du pusse næse? Nej, jeg skal ikke have drikke. Nå. Kan du lige lave... Jeg siger, jeg kommer kaffe. Ja, godt. Nice. Jeg havde en god historie. jeg havde en god historie fra mine yngre dage, da jeg var sådan 12. Der omhandler mig og Christian O. Fordi at dengang vi gik i de mindre klasser, der gik vi i klasse med en, der hed Mikkel, som egentlig var ret irriterende. Og ja, vi var ikke så gode venner. Så gik han ud fra vores skole, og så på et tidspunkt, nogle år efter, så fandt Christian og jeg, han har lavet en YouTube-kanal, der hed The Riller 12. The hvad? The Riller 12. Ja. Og så har han lavet sådan en video, vi synes, der var mega fjollet, fordi det var sådan, man viste sit værelse og sådan noget. Og så tænkte vi, okay, så laver en parodi-account, der hedder The Diller 12. Og så lavede vi sådan en masse parodi-videoer af ham. 5. eller hvad siger du? Det har vi også 12 år gammel. Ja. Så lavede vi sådan en parodi-videoer af ham, hvor vi bare kørte det mega meget op. Og så en dag, så er jeg alene hjemme, der er sådan 12 år gammel der, så banker der bare på døren. Og så går jeg ud og åbner døren, og så står ham der Mikkels far ude på døren. Og så siger han, hvad fanden er det for noget pisse, I har lavet? Og jeg står og fucking mange mand. Hans far kom hjem til mig. Og så sagde han, at vi skulle fucking slette det lort. Han ville ringe til vores forældre. Og så var jeg sådan, fuck mand. Så gik jeg bare ind og slettede hele lortet. Og så kom mine forældre hjem, og så sådan, fuck. Så skal jeg fortælle dem, hvad det var, vi havde lavet. Fik jeg skæld ud. Ja, men var virkelig regnet over det der. Ja. For det mindste. Han på at forestille jer sådan, man har lavet sådan en video der, hvor tænker jeg, bare for sjov. Der kommer hans far bare hjem og står foran. Og står og råber en. Han har også været nede ved Christian O. Ja, det var en lidt dummere tid i livet. Det kan jeg altså. Ja. Det er også godt, så nu kan vi sidde og grine af det.
du snakker om? Eller hvad er der sket i din uge? Min uge? Ja. Ikke rigtig noget. Ikke noget? Ikke lavet andet der sammen med Emil, tror jeg. Nej. Vi har bare hygget. Ja. Købt en sofa. Nå ja, du er nede og hente en sofa. Det kan være, at det skal være billedet. Ja, så kan I få lov til at se den sofa. Vil du også se den sofa, du var nede hen? Ja. Er den pæn, Emil? Ja. Vil du? Nej. Du vil ikke have sådan en? Jo. Altså, den vil passe perfekt dernede til. Ja, det er rigtigt. Ja, det er klart. Det er klasse. Ja. Men hvad fanden var også glat? Nej. Fuck, glat. Jeg har tænkt på, at jeg kunne egentlig bare tage et tæppe eller et eller andet og lægge over, når der kommer nogen på besøg. Eller Det kommer til at blive så luksus i sommeren der ved live festival. Ja. Ej, det er så fedt. Bare sådan næsten nice. Ja, bare dejlige varme. Komme ud og have nogle koncerter, så måske forhåbentlig måske spille. Ja. Hvis vi er heldige. Altså man kan jo sige, at det er måske et nyere show, fordi det er ikke helt det samme band egentlig. Nej. Det er det jo ikke. Altså, ja. Simon er nemlig blevet en kvinde. Jeg er blevet, ja. Jeg siger, man er blevet til en Ja. Men i min uge, Din uge. der er jeg fødselsdag. Nå ja, det er rigtigt. Jeg er blevet 20 år gammel nu. 20 år gammel. 20 år gammel nu. Det er luksus. Ja. Luksus. Så er man jo ude af sin teenage. Hvornår er det i år, I skal til USA? Ja. Okay. Ja, i sommeren. Det er en skam, det ikke lige næste år. Ja, det er sgu ærgerligt, fordi vi skal jo på det der cruise der. Ja. Og der har vi jo bare fri drikkelse og bare fri mad 24/7 i de 4 dage der. Ja, og vi har vores egen tjener. Luksus. Det er helt fuck. Og så kunne man også købe sådan noget til, så man bare kunne få fri booze. 24/7. Du er bare i grund af at pisse stiv, eller hvad? Ja, bare tape det til hænderne. Og det bliver fucking nice. ja, det bliver mega lækkert. Bare mega varmt dernede. Midt i sommeren der. Og det er jo blevet estimeret, at den her sommer her... Alina skal tage de andre 2 kopper. Det er jo blevet estimeret... Det er blevet estimeret jo, at den sommer her skal blive den varmeste. Varmere end sidste år. Det er du ikke whisky, der. For satan. Okay. Det er så varmt, det kan jeg fandme. Er det godt? Kan du ikke tage lidt mælk med? Jo. Tak. Skal jeg mælk i? Men har I lavet 4 kopper? Det Nej, den her, der er ikke noget i den. Hvad? Der er ikke noget i den. Okay. Men har I ikke lavet 4 kopper? Jeg ved ikke, om man er Fordi, ja. Nå ja, vi skal bare have... vi skal ikke have 4 kopper. Bare tage en mere med ind. Lasse drikker ikke kaffe. Jeg tænker, når at Troels han kommer tilbage og sidder ned, så skal vi til et segment, som jeg kalder moralsk dilemma. Ja. Kan I til det? Jo. Nej, vi må nok lige så forklare det. Skal vi lige have forklaret det? Et moralsk dilemma, det er hvor der ligesom bliver sat et scenarie op, hvor at... Okay, jeg bliver nødt til at lige afbryde det Ja. her. Det her mælk her, det er grønt. Hvad? Mælken er grøn. Det tror ikke, det er et godt tegn. Mælk, det der. Og hvad? Er det grønne mælk? Ja, nemlig. Det er fordi min lille søster, hun har pranket os. Hvad? Puttet grøn farvestof i vores mælk. Smager det godt? Man kan ikke smage det, men det er bare nederen. Nu skal jeg have sådan en grøn kaffe. Det er meget godt. Det er grønt. Det er sygt prank. Der er mælk i. Hvor gammel er dit søster? 9. Det er jo fucking god prank. Det er faktisk det er en syg prank. Men det er bare fucking nederen også. Det er slet ikke lækkert at drikke mælk, når det er grønt. Hun bliver til noget. Ja. Nå, skal vi høre mere med... Tag en kaffe, Emil. Det kan ikke gøre noget. Okay, men vores dilemma, det er, hvor der bliver sat et scenarie op, hvor at du er den person, der skal træffe et svært valg. Et svært valg. Ja, Svært. og der så går det jo så ud på, at man skal træffe en beslutning ud fra sin morale, hvad man synes, der er rigtigt at gøre i den her situation. Ja.
Er det sådan lidt, eller den der var engang sådan en, hvor hvis man svarede på et spørgsmål, så tjekker man var sindssyg, eller sådan lidt en psykopat, eller sådan noget. Hvad for noget? Hvis man svarede nogle forskellige ting. Kan I huske det? Sådan noget med, hvad ville du gøre, hvis du kunne give dig en skub en ud over foran et tog for at redde nogle andre, eller sådan. Nå, jo, ja, der er... ja, den er måske... men vi kan godt tage det som den første. Nej, jo, det kan vi også. Lige for at komme. Ja, okay, det er, at der er en togbane, hvor der står 5 togarbejdere på, og ved at arbejde på banen. Der er en bro over togbanen, hvor du står på med en anden person, og du ser, at der er et tog, der er på vej på skinnerne, imod de her eller ikke minearbejdere, men togarbejdere der. Og de har ikke set det, så de vil komme til at dø. Men den anden person, der står ved siden af dig, massen af den person er nok til at stoppe togvognen, der er går imod arbejderne. Det eneste, der skal til, det er, at du skal skubbe personen ud over broen og ned på banen for at redde de her 5 togarbejdere. Vil du så gøre det? Vil du skubbe en anden person ud på banen for at stoppe den vogn, der er på vej imod 5 arbejdere? Altså, jeg er sådan lidt nysgerrig efter, hvordan man kan være så sikker på, at han... Nej, men altså bare i det her scenarie her, det skal bare forestille dig, at du ved, at massen af personer stopper det. Okay. Jeg ved slet ikke, om jeg vil kunne, eller sådan. Jeg tror sgu ikke, jeg vil gøre det. Men altså sådan dilemmamæssigt, tror jeg mere, det er sådan... Ja, men jeg tror gerne, jeg ville gøre det. Okay. Ja, altså sådan, men jeg tror ikke, jeg ville kunne, hvis jeg stod der rigtigt. Rent rationelt, så er det jo, at der er en, der dør, i stedet for der er 5, der dør. Ja, præcis. Ja, altså det synes jeg bare heller ikke, man kan sige, fordi... Sådan rent moralsk, der er alle mennesker lige. Ja. Så der er ikke nogen, der er mere værd end andre. Man kan ikke sådan gøre sig til herre over det. Nej, men det er rigtigt. Livet på den måde. Men det kan man jo lidt der, i den der. Nej, det synes jeg ikke er moralsk rigtigt. Altså, jeg ved godt, man kan, men jeg synes ikke, det er moralsk at gøre. Sådan, det er, måske er det også sådan lidt at tro lidt på skæbnen på en måde. Sådan, det ved jeg ikke. At de der arbejder, de var meant to die. Ja, men det er rigtigt. Det kan godt være, men det er jo også bare fucking nederne også, at de skal dø på grund af, at man tror. Jamen tænk hvis de er nazister. Jamen det er det nok ikke. Eller det er ikke så populært, har jeg hørt at være. Ej. Du skubber helt personen ud. Skubber du? Men rent faktisk, hvis du stod i situationen, vil du skubbe personen ud over? Ja. Og så ihjel? Ja. Jamen det er jo let nok at sige her. Ja, men jeg tror ikke, jeg vil kunne. Nej, det er det. Men jeg vil da gøre det for at redde de der 5 frem for 1. Ja, du vil måske gerne gøre det, men vil du rent faktisk gøre det? Det er jo kun det er måske lidt... Vi kan prøve det næste. Ja. Så kan vi prøve at se. Prøv at se, vil du skubbe en ud over... Så kan 2 af jer stå nede foran, så kan jeg prøve at skubbe en af jer. Ja, klart. Ja, jeg er slet ikke stor nok til at stoppe et tog. Nej. Du er lang. Ej, min han vejer mere end mig. Nå, skal vi til den næste? Ja. Okay. Koncentrationslejren. Du er... okay, du er fanget i en koncentrationslejr med din søn. Og en nat, så er din søn blevet fanget i at prøve at slippe væk, så han skal hænges. Og så siger de til dig, for at... prøv at høre. Ja, han skal hænges. Så siger vagten så til dig, fordi at de vil ligesom sende et signal til de andre fanger om, at de skal ikke prøve at slippe væk. Så vil de have dig til at skulle ligesom trække faldlemmen for din søn. Og hvis du ikke gør det, så slår de en tilfældig fange ihjel og hænger din søn. Vil du så gøre det? Træk faldlemmen? Nej? Shit. Man kan ikke gøre sig til herre over livet på den måde igen. Det kan man ikke. Altså, du redder et liv. Du redder et uskyldigt liv. Jeg er fuldstændig ligeglad. Man kan ikke gøre det på en måde. Man kan ikke bestemme over ting på en måde. Det tror jeg ikke på. Altså bestemme over hvad? Jamen over livet. Man kan ikke bare bestemme over det. Men det lyder da ikke så langt fra virkeligheden. Det lyder som noget, der godt kunne have sket i det der jo. Ja, jamen, det er 100%. Det er jo totalt Sophie's Choice, ikke? Eller noget af stilen. Jeg kan ikke huske, hvad det er noget med nogle nazister. Noget, i hvert fald. Ej, jeg ved fucking ikke. Men er det mere et spørgsmål, om man kunne gøre det?
Ja, man synes, er det rigtigt at gøre. det er bare sådan, ja, vil du gøre det, altså synes du, at det er vigtigt nok at redde et liv, for din søn dør alligevel? De vil slå sådan ihjel, uanset hvad. Jamen, det synes jeg ikke. Det synes jeg ikke er vigtigt. Jeg synes, jeg vil ikke, så hellere hænge en mere. Ja, det tror jeg sgu også. Ja, de er forbandet. Så vil du, hvad? Slå 2 ihjel? Ja, men han vil så bare lade være med at trække faldhjem, så der både hans søn dør og en tilfældig. Må jeg lige spørge mig? Hvad så? Hvordan bliver ens søn slået ihjel? Jamen, så hænger de her bare. Så hænger de ham. Hvad? Okay. Nej, der er en, der bliver skudt. Ja. Altså, ja, hvis du ikke gør, hvad de siger, så skyder de også en og hænger de. Ja, de hænger ham stadig. Ja, de hænger ham stadigvæk. Det er bare ikke dig, du skal bare selv hænge ham, så redder du et liv. Ja. Jamen, det gider jeg ikke. det synes jeg ikke. Nej, men jeg tror da også, det er hårdt. Jamen, udover det er hårdt, så det er jo heller ikke rigtigt at gøre. Hvorfor? Jamen, det er fordi, det kan man ikke bestemme, siger jeg. Jamen, hvad skal du så gøre? Hvad vil du gøre i situationen? Vil du bare stå og kigge ud i luften? Ja, så dør der en mere. Jamen, de står sådan her og slår til dig og siger, nu skal du vælge, hvad du vil. Jeg tror også mere, at det sådan går ud på at sådan, give sådan en fuckfinger til dem på en eller anden måde. Sådan, jeg gør ikke, hvad jeg siger. Jeg er ligeglad med, hvad jeg siger. Jamen, så bliver de andre fanger måske sure på dig, fordi nej, du valgte at gøre det. Det gør det ikke, fordi når man er så deep in shit, tror jeg, sådan, hvor det bare er så nederen, og at man er bare blevet fanget af nogle nazister, og man sulter rimelig meget, og sådan noget. Ja, okay. Og man er bare en forbandet jøde. Nej. Fy. Det siger vi ikke her. Det må du ikke sige på det her. Må ikke det? Emil er jøde. Nej. Men jeg tror, hvis man er så dybt i lort, ikke, så tror jeg bare, man på en eller anden måde bare siger, fuck det så. Altså, fuck de der nazister, de skal bare ikke have noget. Jeg tror godt, de vil se, hvad man det er nok rigtig nok. Jo. Jeg tror også, man er klar til at dø for sådan noget. Ja. Det tror jeg. Altså, jeg synes heller ikke, det ville være svært, hvis den var sådan, at enten så hænger du din søn, eller så hænger vi dig og din søn. Så er det bare... Vil du gøre det? Nej, så vil jeg bare blive hængt sammen med ham. Så vil du hænge med ham? Ja, sammen. Så kan jeg komme ud af den her. Der er jo ingen grund til at være inde i den her KZ-lejr, hvis min søn... Altså, jeg vil blive helt fucked i hovedet jo. Ja. Vil du bare stå? Koks? Ja. Jo, ja. Ja, det var noget andet at se nogle andre hænge en søn, end at hænge ham selv. Ja. Også det vilde sgu. Ja. Nå, skal vi have et sidste dilemma? Ja, og så er den lige så dyster. Lidt. Okay. Lidt, okay, men vi prøver i hvert fald. Du har været ude at køre bil, og du har været involveret i et trafikuheld, hvor at der er blevet ramt en fodgænger, og fodgængeren er blevet slået ihjel. Og du ved, at det er din bil, der har ramt fodgængeren og slået fodgængeren ihjel. Men den anden kvinde, der er i den anden bil, hun er fuldstændig overbevist om, at det er hende, der har ramt personen, og slået dem ihjel. Og så kommer politiet jo så selvfølgelig, og hun er klar til ligesom at give sig selv ind til politiet. Vil du så indrømme, at det var dig, der havde ramt og slået personen ihjel, og så kom i fængsel i stedet for hende? Nej, det ved jeg fandme ikke. Hvis skyld er det, man har... Altså, var det... Jeg er nødt til at lige høre den en gang til. Det var virkelig, det var lang. Ja, okay. Du har været i et trafikuheld, og du har ramt en fodgænger og fodgænger. Ja, og det var min bil. Ja, det var din bil. Men den anden kvinde, der var i trafikuheldet, hun er fuldstændig overbevist om, at det var hende, der har ramt fodgængeren. Men du ved, at det er dig. Ja. Og hun er klar til at sige det til politiet, og så vil hun komme i fængsel. Men vil du så indrømme for hende og politiet, at det var mig? At det var dig? Ja, 100%. Og så komme i fængsel i stedet for hende? Ja, 100%. Det vil jeg slet ikke kunne... Behøver det være en kvinde? Det er det bare lige i det her. Okay. Jeg må godt forestille mig, det er en mand også. Jamen, vi kan godt sige, hvis det er en mand. Hvordan ændrer det? Så har jeg et andet spørgsmål. Jo. Hvis skyld er det, at han blev slået ihjel, er det sådan... Det er dig. Det er dig. Du har failet. Ja, du har fucket helt op. Det er 100% din skyld, alt der skal. Ja, hvis hun er så overbevist om det. Nå, er det en hun eller en han? Jamen, det er en han. Hvis han er så overbevist om det. Ja. Så tror jeg, jeg er klar til bare at køre væk.
måske. Bare lad ham tage det og komme i fængsel. Ja, men altså, der er jo også nogle detaljer. Jeg synes også, det er sådan, kommer lidt an på, hvordan personen er, måske. Du skulle lige lave sådan en personlighedstjek. Ja, sådan, ja, hvis nu han... Hvis det var Jørgen Leth, så ville jeg måske godt... så ville jeg indrømme det, tror jeg. Det... så ville tage faldet på ham. Men jeg tror faktisk godt, at Jørgen Leth, han kunne pull out of it. Alligevel, så... Ja, men jeg tror egentlig bare ikke, at Jørgen Leth, han vil tro på, at han har ramt nogen nogensinde. Nej, det skulle godt være. Ja. At det simpelthen stopper der. Ja. Men hvis det nu for eksempel var... Det ved jeg ikke, en anden stor rocker. En stor rocker. Som er... en stor rocker, så kunne jeg godt finde på at bare køre væk. Det tror jeg. Ja, altså... Ej, jeg vil slet ikke... Altså, hvis jeg slået ind i alt, er det 100%. Det er 100%. Jeg vil bare sige... Det var mig. Fuck, dude. Det var mig. Ja. Okay. Fucket hæftigt op der. Hvad siger du, Emil? Jeg tror sgu, jeg er på samme vogn. Du vil også sige det? Jeg tror ikke rigtig, at man vil give sig. Og leve videre med sådan. Ja, du skal jo så leve med det. Mm. Så vil jeg hellere straffe, så føle mig lidt ren. Igen. Der er ingenting, der er rent i fængsel, Christian. Nej, der er ikke meget rent i fængsel. Spil en lille knejt. Nej, ikke mig. Trækker Christian, kommer til at kalde dig. Trækker Christian. Gud gør det dig, Troels. Det er jo... Nej. Du er en lille... Nå, men er vi så færdige med det segment? Ja, med... Hvad var det? Med morals dilemmaer. Morals dilemmaer. Skal vi så videre til et andet segment? Segment? Hvorfor siger du det? Fordi jeg synes, det er en god måde at indramme. Hvad er det andet ord? Hvad er det andet normalt ord? En anden indslag. Næste indslag. Det er meget bedre. Men vi har ikke noget indslag. Vi har ikke indslag. Nej, det er også derfor, jeg synes, at segment det er bedre. Ja. Jeg synes, det bliver for politisk. Nej, fordi jeg synes, det er fint. Det er en fin måde lige at holde orden i noget totalt råd. Det er sådan lidt for sterilt. Du er lidt for steril. Det er sådan lidt for klinisk. Så kommer noget andet. Så kommer noget bedre. Afsnit. Nu går vi videre. Har du et afsnit? Nå, nu går vi videre. Har du et afsnit på den der? Nej, men det har jeg ikke. Jeg har snakket om alle mine afsnit. Har du snakket om alle de afsnit? Ja. Hvad med Emils afsnit? Så er vi der. Det var en, vi snakkede om. Hvornår snakkede vi om den? I går. Var det på børsen? Ja. Nej, det var... ja. Ja, måske ikke. Jeg kan ikke huske det. Jo, nej. Jo, ja. Ja. Det siger vi. Ja, det siger vi. Det kan jeg ikke huske det. Det er godt nok lidt kogt emne at komme ind på her. Ja. Men skal vi lave en segway? Men det er det eneste, du har på dit stykke. Det er rigtigt. Nå, skal vi lave en segway til det, eller hvad? En segway? Ja, sådan ligesom... Når man snakker om... Nu og da vi snakker om mørke kvinder. Hvad har du at sige til det, Emil? Nej. Det er alt for bra. Det er alt for direkte, det der. Det var en flydende overgang. Totalt. Det er det hele overvældet. Men det var i går, vi snakkede om det. Ja. Vi snakkede om, at... I sad på Insta. Det var noget med Jørgen Leth. Var det ikke? Ja, lidt. Nej. Var det ikke det? Altså, tænker du på grund af Jørgen Leth og Tej? Nej, det var fordi, vi kiggede på Beyoncé. Ja. Beyoncé. Det er det mest likede billede på Instagram. Ja. Ja. Hende sidder godt ved. Og så sad I bare og snakkede. Fuck, Hun er så fucking lækker. Og jeg bare... Nej. Det er sgu ikke rigtig mig. Det er rigtigt, og så... Det kan vi slet ikke fatte. Hvad er det, sådan firma gravid? Nej, det er sgu cool nok. Altså, ikke fordi... Hvis du nu så en gravid kvinde i byen, kunne du så godt finde på at bolde. Det er måske lidt underligt. Ja, er det ikke det? Det tror jeg ikke. Er det ikke lidt mærkeligt? Jo, altså, jeg tror sgu kun, jeg ville gøre det. Det tror jeg ville have den. Jeg tror sgu kun, jeg ville gøre det, hvis det med ens egen. Ja. Det kan godt være. Ja, det 100. 100? Hvorfor tænker du på det? Jamen, det kommer jeg bare ikke til. Hvad vil du gøre? Altså, om jeg vil... Ja. Altså, i forhold til Beyoncé-ting? Ej, i forhold til at møde en gravid kvinde. I byen? Og så tænke, hende vil jeg gerne have med hjem. Ja, det vil ikke kunne. Det vil du ikke kunne? Nej. Hvad? Nej, jeg synes også, det er lidt mærkeligt. Det er forunderligt. Hvad siger vi? Så en gravid kvinde med hjem fra byen. En gravid kvinde?
Hvor gravid? Hvor gammel? Hvor langt hen? Hvor gammel er hun? Nej, hvor langt hen? Hun er så gravid, at du kan se det tydeligt, at hun har en baby i maven. Jo. Eller hvad? Nej, jeg siger nej til spørgsmål. Hvad nu, okay, så har jeg en anden ting. Hvad nu, hvis du var sådan 50-50 på, at hun var gravid? Sådan, det kan godt være, at hun også bare er lidt tyk. Vil I tage chancen? Nej. Altså, skulle det være noget helt vildt, du ved. Så hun kan jo ikke blive gravid, altså. Nej, men jeg har det sådan, det er tit at kvinder, der er gravide, de har en mand. Ja. Altså, nu skal vi bare se, altså, når Bellevue, hun kommer tilbage. Bellevue for Giv det 6 måneder, så kommer der lige en e-mail med et billede af Preben. Ja, Preben. Jeg synes ikke, det er et fedt afsnit. Jo. Men jeg tænker på det der med jøderne. Det kan du altså ikke sige mere. Det er jo som om, det er ved at blive din catchphrase. Det duer ikke. De er også okay. Ja, selvfølgelig er det det. Nå. Men derfor kan man da godt tage lidt pis på dem også. Ja. Okay. Det synes jeg. Pace. Boys. Mush. Boys. Det er hans yndlingsstol, det der. Jeg ønsker, vi havde købt 2 af de der. Er du så? Ja. Det er virkelig godt. Er det sikkert? Den død. Katten er død. Kan den død? Nej. Nå, okay. Nå. Svært hurtigt. Hvad så? Er den slut nu? Jo, 46 minutter. Ja. Bit kort. Det er meget bedre. Ja, det er også fint. Nu har vi sgu... Så bliver det ikke så kogt. Det er rigtigt. Skal vi have en slags outro? Ja. Skal vi lave roll call? Fortsat god søndag. Hvad? Fortsat god søndag. Fortsat, ja. Kan vi sige det alle sammen på en gang som slutning? Nej, jeg har det. Okay, hvad så? Okay, vi skal alle sammen sige det på samme tid. Ja. Men der er ikke nogen, der tæller for. Vi skal bare føle. Så lukker vi alle sammen øjnene, så skal vi prøve at se. Nej, vi skal ikke lukke øjnene. Jo, så lukker vi øjnene, og så... Okay. Skal vi lige føle? Ja, det gør vi nu. Og så, okay, det gør vi. Hvad er det, vi skulle sige? Fortsat god søndag. Okay, klar. Fortsat god søndag.